Så Frederik, så begynder vi. Ja. Jeg havde et mareridt her den anden dag. Jeg vågnede op på et plejehjem. Det var frygteligt. Jeg kunne mærke på min krop, at den var træt og slidt. Rundt omkring var der mennesker. Deres hud var så rynket, at den lå i flere lag. Huden havde pletter, og deres hår var gråt og småt. Omkring mig stank deres sure tær og brugte bleer. Hvem gider egentlig være sådan et sted? Jeg gider dem. Jeg synes, pensionister de er fantastisk dejlige. Hvad med alle de gode gamle bedstemødre, der var så rar ved dig som barn, og gav dig varm kakao og gaver, og hvad med dem, der bare gerne vil snakke med dig? Dem, der bare gerne vil være rare, og altså, hater du også på dem, bare fordi de lugter lidt, eller hvad? Og deres hår det er gråt? Tænk på samfundet. Se, hvor lidt de giver, og hvor meget de koster. I vikingernes tid fik de jo bare stukket et sværd i hånden, og havde en kælling ved deres side, og så måtte de jo bare kæmpe til de endte i valghaller som døde. Arrogance klæder ikke de gamle. De tror, de ejer hele verden. De tror, de skal rette på de unge, bestemme over dem, og samtidig vide, hvad der er bedst. Jamen, så tænk på de gamle. Tænk hvor meget de har gjort for os. Altså, de har arbejdet gennem hele livet, og hvad har du gjort? Du har arbejdet 2 år eller sådan noget, jo. Og de har arbejdet i et helt liv. Altså, tror du ikke, de gamle ved lidt mere om det, end du gør? De har nok lidt mere livserfaring, end du har. Hvad med alle dem, der ikke vil plejehjem, der hellere vil swaggen derhjemme? Jamen, så prøv at tænke på pensionisterne, ikke? De stopper revolutionen med alt deres brok. De vil hverken have smartphone eller alt det andet nye gejl, der er i dag. De har stadig gamle holdninger. Alt skal være, som det var engang. Der må endelig ikke ske noget nyt og fedt. De bruger stadig fastnet og gamle tv-kasser. De går stadig i de gamle umoderne tøj fra 60'erne. Og stadig de gamle kedelige frisyrer. Helt ærligt, de skal jo til at gå videre. Ja, det kan jeg godt se. Men altså, så, hvem skal så gå og lære dem det? Altså, de kan jo ikke gøre det uden hjælp. Hvorfor skulle de bruge en smartphone i stedet for en god gammel fastnet også? Altså, alt behøver ikke være nyt og fab, så længe man har glæde af det. Altså, behøver man en fladskærm for at være hot? Man kan sagtens bruge sådan en kasse. Det vil også se fjollet ud, hvis de gamle de rendte rundt i hængerøgsbukser og hættetrøjer. Altså, prøv lige at tænke dig om på